Brahim, han ligger og sover. Han sover godt igennem, fordi han har det godt. Manden, han kan finde ud af at sige snorkelyde. Skal vi prøve at høre på, hvad han siger. Han siger sjove lyde. Han er ved at blive kvalt. Stille og roligt. Men derfor skal vi da ikke lægge os tilbage for at holde ham lidt for næsen, vel? Ja, ja. Det lyder godt. Jeg kan ikke komme bag ham. Der er en rytme i hans snorkel. Det lyder saksusende godt, det der. Så jeg prøver at slippe på næsen. Der er stadig rytme. Det lyder godt. Det er ikke engang løgn. Skal vi prøve at holde på næsen igen og se, om han kan sige noget mere? Han siger sgu lidt mere. Det der, det lyder sgu godt. Det lyder fandme godt. Jeg kan ikke holde kameraet stille. Darth Vader, come and get some. Darth Vader, du har ikke noget at gøre her i byen. For Brahim er her. Hvor er jeg glad for det, at det kan tage film. Hvor langt kan de være? De kan være på 128 megabyte. Ja. Det er sådan rimelig lang tid. Det var rimelig så demonstreret, hvor godt han er gået. Han administrerer faktisk at være rimelig stille lige i øjeblikket her. Er han på grænsen til at være skændød? Eller er det bare mig? Han siger næsten ikke noget. Thomas! Ja, der kom den. Det lyder godt det her. Jeg håber I alle sammen kan høre det herude. Hele Danmark. Videoen som vil blive vist over hele verden. Brahim der sover. Der er der åbnet lige. Hvad siger de? Der er der åbnet den første øl herovre. Ja, jo måske. Vi skal bare lige høre snork lidt mere. Darth Vader totalt. Er det mig, eller er det Darth Vader, vi hører her? Darth Vader i sin skjulte skikkelse. Skjult i Brahim Brian. Og der lyder den for fuld skrue. Lad os høre alle sammen. Jeg tager ikke meget fejl. Dette er Darth Vader. Er du klar over, hvor mange penge jeg kan få for det her? Jeg har fuld indkomst det næste resten af året her. Skal vi zoome lidt? Er det zoom? Det er sjovt, det bliver det mørkt, når man kommer derind, synes jeg. Jeg tror, den bliver bedre nu her, hvor vi har lys på. Vi synes, det er der altså. Nu har snart taget 5 minutter her. Jeg skal bare lige høre, hvad han siger.
Lige så snart jeg giver slip, så kommer decibellene på. Skal vi høre? Ja, der kommer de. Stille og roligt. Hallo, jeg havde fandme vågnet op for 5 år siden.